skal først se, hvordan du kæmper. Han er ikke engang tyk. Så er du heller ikke. Jo, herinde et sted. Hvad skal vi? Eftermorgen. Hvad skal vi? Så dør vi jo, når vi spiser. Var det ikke det, du sagde? Du har da spist og kæmpe samtidig. Spis først. Kæmpe bagefter. Okay. Lige snart jægerne kommer tilbage. Med vores knappe. Med vildsvin. Jeg vil se nogle duelkampe. Ja. Det er fight. Hvad fejl? Jeg kan ikke flytte mig. Jeg tager ham. Jeg har skjold mod skjold. Det passer fint. Ja. Kan vi så ikke gå ud, hvor der ikke er så bulet? Nej. Nej, jeg vil se kampen mere. Ja, her. Og nu ikke. Så skal jeg jo flytte jer. Bare ud. Cirka. Altså. Kom nu, kom så! Ja. Kom i gang! Ja. Pocahontas! Vis jeres mod! Lige der, hvor jeg kan lave rystning. Du har det jo det ene sted, det er jo på benene, du ikke har noget, ligesom mig. Hug efter benene, kom nu! Ja. Hvad gør, som jeg siger? Ja, det tror jeg. Det virker da. Det er så varmt, det er. Kom nu! Vi ser blod. Vildsvin! Jeg synes ikke, der er så meget kamp. Det er fordi, det er så varmt. Bada bing! Kom nu! Okay, kom så! Det kan dyr. Du skal ikke kalde mig tyk! Du skal ikke kalde mig tyk! Nævker fedt! Du skal ikke kalde mig tyk! Godt kæmpet! Så har jeg vundet! Ja!